Så man kommer jo herned direkte fra Danmark, og har været igennem sådan november, december, januar, og så kommer man ned, og det er varmt, og solen skinner, og der er ikke så meget, som står og presser på. Man står op om morgenen, laver yoga, har noget plads og fred med sig selv, og så har man resten af dagen til at udforske området, sidde på en lille strandcafé og kigge ud over det blå hav, se hvordan delfinerne springer og ja. Sådan lidt efter lidt, så kommer skuldrene ned, og man får lidt farve i kinderne, og lidt liv i øjnene, og sådan vågner op til, at faktisk så er livet fuldstændig fantastisk. Man begynder at kigge sig omkring, og der er små mirakler alle steder.